Hey YouTube, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en setup video, hvor vi lige hurtigt går igennem mine specs, og alle specs vil være nede i beskrivelsen. Så det første vi ser, det er min stol, rigtig dejlig, min midlertidige green screen. Jeg får snart en ny, så. Og så har vi min PlayStation 3, der ikke lige sluttet nogle kabler til, fordi jeg ikke rigtig spiller på den lige i øjeblikket. Og så har vi her på mit bord først mit kamera. Ikke noget godt noget, bare lige sådan. Jeg ved faktisk ikke lige hvorfor jeg har det til at stå, men ja. Det er i hvert fald sådan et Finepix, mit kamerastativ, min computer. Alle specs står nede i beskrivelsen. En Medion, mit headset, SteelSeries CBR-V2, min første højttaler, Logitech, mit tastatur, Rocket Isco Illuminated, ja, min skærm, det er en LG. Og så har vi min Razer Taipan mus, og så min Razer Battlefield. Ja, og så min anden højttaler her. Og ja, så har jeg mit TV her til sidst. Det var sådan set det. Håber I nød videoen. Like hvis I kunne lide den, subscribe hvis I vil se mere, og så må I have en fortsat god dag. Hej hej. Lige under videoen glemmer jeg mit webcam, det er Logitech. Vi ses.